Du er velkommen til at kalde mig for halvung, naiv og dum. Men jeg mener altså stadig, at pension er en scam. Et levn fra industrialisering. Hvornår klappede vi hælene sammen og gjorde honnør og blev enige om aflevere vores børn klokken 6, klokke ind klokken 7 om morgenen, stå ved samlebåndet i 8 timer, faste pauser, betale 10% i pension, kryds fingre for, at der er nok til, at vi bliver ældre, faste ferier, faste kollegaer, lunkne madpakker, få den obligatoriske dadbot, intet overskud til kæreste, kun lige overskud nok i økonomien til, at det føles udholdeligt. Hvem gider at have et udholdeligt liv? Og alt det her, det foregår i vores bedste fysiske år. Hvornår blev det normen, at vi byttede vores bedste fysiske år mod, at vi fik fri, når vi var for nedslidte til? Og her, der kan du bare indsætte hvilken som helst aktivitet, du synes, der er for fed. Det giver absolut ingen mening. Spørger du mig, så arbejder vi som om, at vi tror, at vi bliver reinkarneret, og der venter et nyt og mere spændende liv på den anden side af det her hårde arbejdsliv og en pension, der er sådan lidt so-so. Bare find dig et arbejde, du godt kan lide, Louis. Det er så ringe et råd. Omtrent lige så dårligt, som da man var barn, når man kedede sig, og man så spurgte sine forældre, hvad skal jeg lave, jeg keder mig? Du kan vel tegne dig en tegning? For fuck, mand. Sådan et råd om at finde sig et arbejde, så det aldrig føles som et arbejde. Det er et råd for folk, der ikke er villige til at indse, hvor langt ude vores arbejdsliv rent faktisk er. Denial is a river in Egypt! Og lad være med at misforstå mig. Jeg er ikke her for at dæmonisere alt arbejde. Jeg har selv ekstremt meget krudt i røven. Så meget, at jeg jo ikke kan lade være med at sidde og filme det her, for eksempel fra en dejlig ferie, en barsel, sammen med min dejlige kæreste og min dejlige lille datter. Jeg kan stadig godt lide at lave noget og sætte ting i verden. Jeg ser det her som et slags arbejde. Jeg elsker at bygge noget, om det så er den virtuelle verden, eller om det er med hænderne. Og jeg elsker at filosofere og reflektere. Jeg kan faktisk slet ikke lade være med det. Men det der med at være tvunget i et arbejdsliv, hvor man ligesom får at vide, hvis du ikke dukker op i morgen, så kan du lige så godt glemme at komme. Det er bare... Hvornår var det, vi tænkte, det er da en super rationel idé, at jeg både skal være mellemleder og forældre og en god partner, og ikke nok med det, så skal jeg da af en eller anden mærkelig årsag også lige lave en Ironman oven i det hele. Det giver jo ingen mening, at vi overloader vores mest sådan virile år med nogen ude i fremtiden, hvor vi alligevel skal have en hofteoperation. Men så kan vi lige så godt krasse os i hovedet og spørge os selv, hvad fanden er løsningen? En statsminister, der går ind og lige skruer ned for arbejdstidsknappen, kommer næppe til at ske. Det vil svare til en direktør, der lige pludselig sagde, nej, men nu skruer vi lige ned for indkomsten i virksomheden her. Men hvad skal vi så? Spørger du mig, så bliver vi altså tvunget til at tage skeen i den anden og vores egen hånd. Der er dog en anden model, som spørger du mig, vil være den perfekte model, hvor at vi alle fra på mandag vil kunne 1. have en 3-dages arbejdsuge, 2. droppe ideen om pension, 3. markant nedskære pensionsopsparing. Det vil intet kræve for individet og noget, vi alle sammen kunne gøre, uden at investere absurde mængder penge, og uden at det gik sønderligt ud over en eller anden crazy produktion. Jeg vil faktisk tjene nogenlunde det samme på en 3-dages arbejdsuge, vi basically gjorde hele livet, som den her traditionelle model, hvor vi komprimerer vores arbejde på en 40-50 år. Men hvad så med den her model? Kommer den til at ske lige foreløbig? Næppe heller. Så igen er vi nødt til at tage skeen i egen hånd. Og de fleste mennesker, de overtænker altså, hvordan man griber det her an. Det kan være sindssygt komplekst at tænke, jeg skal absolut ikke være en del af det der hamsterhjul. Her er, hvordan vi kan gøre det. 1. Definer dit nok. Find ud af, hvor meget du rent faktisk trænger om måneden. Og ikke sådan et ekstravagant budget, bare sådan et lige nok til, at du kan overleve og stadig have et godt og ydmygt liv med tid til at alt det gode, og ikke mindst at filosofere og reflektere over, hvad det gode liv er for dig. 2. Gang det med nedenstående tabel. Hvis vi prøver at antage, at 1. Du gerne vil have nok til at kunne gå på pension som 70-årig. 2. Du får 7% i afkast. 3. Du trækker 5% ud af din portefølje hver år. Så lige her inden længe, så kommer der en tabel i videoen, hvor du egentlig bare skal finde din alder og tage den, der er tættest på. Og hvis du gerne vil være konservativ, så rund op i den her tabel. Og så skal du altså gange dit nok, det der budget, du lige har fundet, med den her tabel her. 20 år, 0,67. 30 år, 1,33. 40 år, 2,62. 50 år, 4,83. 60 år, 10. For eksempel 150 kroner om året gange 2,65 er lige med 393.000 kroner. Hvis mit årlige forbrug er 160.000 kroner, så burde der være rigeligt til, at jeg er 70 år, hvis jeg kan nå at komme op på 393.000 kroner, inden jeg bliver 40 år.
Og det er vel at mærke, altså hvis de her penge de bliver investeret i noget konservativt aktieindeksfond. Det er min strategi. En simpel global aktieindeksfond. Jeg kører en så bæredygtig som muligt. Er de særlig bæredygtige? Næppe. Men altså, du må tage, hvad du kan få. 3. Arbejd kun efter dit forbrug. Når du har styr på investeringerne, så behøver du jo så ikke at indbetale til dem her mere, som kan være en kæmpe stor post i budgettet. Jeg har selv arbejdet en 6-7 år, hvor mit mål med livet, det var simpelthen at knalde 50-60% af min løn til side. Og man kan sige, når jeg ligesom er kommet i mål med det, så er det jo en kæmpe klump, jeg ikke behøver at skulle tjene mere. Og nu kan du så altså tillade dig kun at arbejde til dit forbrug, og som i mit tilfælde, så løber det hele rundt, hvis jeg arbejder 1 dag om ugen som den cyklende mur. Det kan du gøre enten som deltidsansat eller som selvstændig. Der er nogle få fordele ved at være selvstændig, hvis du spørger mig. Den ene er højere timeløn, og det andet er, at den er mere fleksibel. Der er også fordele ved at være ansat, der er også fordele ved at være selvstændig. Det er sådan lidt at gøre det op for dig selv, hvad er du mest til. Det var det for denne video. Tak fordi du så med. Vi ses. Ciao.